Så vil jeg spørge, kan I godt forstå? Godt. Fordi der er sådan et omkvæd. Ej, den kan godt være ret lang, den sang. Det er afhængig af situationen også. Men forstod I ikke spørgsmålet? Skal jeg lige tage den en gang til? Nej, men så er det bare... Der er ikke så meget... Der var en gang, hvor jeg spillede sangen, og så kom der en op bagefter til mig, og så sagde hun... hun synes, det var en fin sang. og så sagde hun, why not? Det tænkte jeg lidt over.